Normalt er det enhver politikers drøm at blive omtalt i tv med samme frekvens som Peter Brixtofte. Men for Peter Brixtofte har det været lidt af et mareridt. De ord, der i år er blevet hæftet på navnet Peter Brixtofte, er ikke ligefrem af den positive slags. Ord som økonomisk kaos, misbrug af skattekroner, fusk, svindel og returkommission. Det begyndte ellers så godt for Peter Brixtofte. Den 15. januar tonede han frem i fjernsynet i programmet Peter er Farm, hvor han nærmest i triumf berettede om drømmesamfundet Farm. Jeg dyrker jo ikke den der med, at ingen er uundværlig. Der er sgu jo nogen, der er mere uundværlige end andre. Uundværlig, måske, men kun i et par uger mere, så endte han på forsiden af BT. Peter Brixtoftes fald fra Ford Farm begyndte med nogle dyre flasker rødvin, og pludselig ville alle tale med ham. Men Peter Brixtofte er her til aften fortsat som sunket i jorden. I løbet af en enkelt dag var kongen af Farum reduceret til badegæsten fra Lanzarote. Han kaldte det orlov, men i Peter Brixtoftes univers skal der ske noget. Så 6 dage senere vendte han hjem igen. Før man bliver dømt for noget som helst, så er man altså uskyldig. Og jeg føler ikke, at jeg har gjort noget som helst ulovligt. Men Farum var ikke længere Peters, og Peter var ikke længere populær. De gamle venner var væk. Jeg synes ikke, det ser rigtig godt ud. Jeg synes, det ser rigtig godt ud. Jeg synes faktisk, det ser rigtig sort ud. Det har været rigtig godt. Jeg har jo ikke nogen interesse i at sidde og tale problemerne større, end de er. Der blev leveret vinterstemning fra allerhøjeste sted. Et af Venstres udmærkede gruppemedlemmer, Peter Røn Hornbæk, har udtrykt det, så er Peter Brixtofte på lange strækninger uden for pædagogisk rækkevidde. Og på hjemmebanen var den også gal. Det er jo katastrofe. Jeg var nærmest grædefærdig. Det er så langt værre, end vi havde forestillet os. Det er jo et billede af en kommune, hvor intet fungerer. Jeg spørger mig selv, holder det her aldrig op? Skandalen ville ikke dø. Farum kom under administration med et underskud på 340 millioner kroner, og kommuneskatten røg op med 3,2 procentpoint. Peter Brixtofte blev sendt på alkoholafvænding. Han blev smidt ud af Venstres folketingsgruppe og forvist til bagerste række i landets fineste forsamling. Jeg har den fordel, jeg kan overskue hele folketingssalen. Jeg var rykket meget op på midten, og så kunne jeg ikke se. Jeg kunne kun se en del af folketingssalen. Andet kunne jeg ikke se, hvad der foregik bag min ryg. Så her kan jeg se det hele, så det er jo en stor fordel. Peter Brixtofte har i dag mistet posten som borgmester i Farum. Peter Brixtofte har mistet sin formandspost i Farum Boldklub. Peter Brixtofte har mistet sin plads i Venstre. Og Peter Brixtofte har sigtet for mandatsvig. Sådan endte året for manden, der mente, at nogen er mere uundværlige end andre. Peter Brixtofte kunne desværre ikke være her hos os på Kvægtorvet i aften. Han ville gerne komme, men han er ude at rejse lige nu.